hedder Jesper Eriksen. Jeg er 18 år gammel, og jeg spiller professionel Pokémon. Rødlæg, jeg kom hjem i går. Det her det er værtid, vores Pokémon-værts, hvor jeg sidder, og der bruger jeg det meste af min tid. Jeg rejser sammen med mine forældre til VM om få dage og spiller. Og forhåbentlig så vil jeg vinde VM endnu en gang, men nu må vi se. Ja, det er så kvinder og deres tasker. Og der er sgu ikke grine, Jesper. Det er sådan set vores sønner, der har hobbyen, eller startede med den, og så blev vi sådan set nærmest tvunget ind i det, fordi de skulle bruge nogle dommer og nogle organizer. Og så blev vi nødt til at steppe ind, og så det har vi så gjort det i 12 år. Det var mig, der lærte dig at spille den dag, du fyldte 6, kan du godt huske. Ja, præcis. Som alle andre småbrødre, som man gerne gør, hvad storebror gør, og så endte det med, at jeg har nu spillet i 12 år, er kontraktbundet professionelt, og jeg næsten hver måned tager til store turneringer i udlandet. Altså den her sæson har vi rejst rigtig meget. Tyskland, Danmark. Både Brasilien og Australien og Holland og et par gange til Amerika. Altså. England utallige gange, og altså, det er jo næsten hele globen, jeg har været igennem. Altså. Det er Pikachu fra de VM'er, vi har deltaget i. Vi vil lige få det her skab faktisk, fordi det har stået på en hylde. Det var lige et par år, så skal vi nok have nyt. Vi skal bare lige finde sted at placere den. Så meget plads er der heller ikke. Det bedste for mig, det er ikke engang spillet, det er de venner, du møder. Det er sjovt. Altså, det er ligesom at tage på en familieferie sydpå, kan man sige. Her laver vi så, i stedet for poolen, så er det jo så Pokémon, ikke? Vi så sætter mig jo op til, at jeg bare kan tage one shots. Altså, det er hver dag, at vi diskuterer Pokémon nærmest, og er sammen med den. Jeg spiller altså også Great Potions, men føj for helvede. Og jeg spiller Switching, hva? Der hele 30 switcher. Fordi jeg er vant på Pokémon'er. Jeg har haft oplevelser før, hvor jeg var nødt til at spille mod en af mine brødre til en turnering, og det var virkelig antiklimatisk, fordi selvfølgelig vil jeg gerne slå dem. Når turneringen går i gang, så er vi ikke sammen med dem. Vi siger gerne, når vi går ind ad døren, så er det ikke vores børn. Vi kender dem ikke. Fordi at, vi vil ikke blande os i deres spil, fordi vi er dommer. Legit vanvittigt, det der. Hvad siger du? Legit vanvittigt. Det er sjovt nok, ikke? Altså, jeg synes bare, det virker sjovt. Det er bare det. Hvis mine forældre ikke har været til at støtte os, så har jeg ikke været på det punkt, jeg havde været nu. Ja, det er verdensmesterskabet for 2016. Første danske verdensmesterskab, der blev vundet. Sidste år, der blev vundet endnu et. Men jeg tror, det er lidt mere specielt at være første, der vinder en anden. Jeg tror, der er vundet, Jesper. Det kan de gøre. Damn! Jeg håber selvfølgelig allermest på, at jeg vinder VM igen. Jeg vil være den første verdensmester, der både vinder i seniorkategorien og masterskategorien. Mit mål er, at andre ser mig som en af de bedste spillere nogensinde, selvom jeg selv ser mig som en af de bedste. Og jeg ser mig som en slags prodigy. Prodigy? Ja. Pokémons Messias.